Til dem, der er kommet til skade, og der er utrolig mange ofre i denne ulyksalige hændelse. Men det lykkedes desværre denne at dræbe den 55-årige Finn Nørgaard med et skud i hovedet. Også på Svanevej i nærheden af Mjølnerparken, og her råbte politiet den formodede gerningsmanden an, men denne valgte i stedet for at overgive sig, at begynde at skyde mod politiet, som omgående åbnede ild mod ham og dræbte ham. På med at drage forhastede konklusioner. For langt de fleste mennesker i Danmark, uanset er ikke kun et angreb på Dan Uzan og Finn Nørgaard, der mistede livet. Det er et angreb på den fredelige og demokratiske måde, som vi har valgt at indrette vores samfund på. Shalom, salam, fred være med os alle. Mine tanker og den dybeste medfølelse går til de dræbte og de sårede og deres pårørende. Tak for ordet. Jeg tror, så mange af jer, der gennem ugen har sagt, at svaret på den utryghed, det er, at vi holder sammen. Thank you.